Så er vi hjemme ved Lillys forældres hus. Der er bare ikke rigtig nogen hjemme endnu, så jeg tager lige en lille video, så jeg lige kan vise, hvordan det ser ud. Jeg vender lige om. Her er floden. Lige ude foran deres hus. Der ligger noget af det drivtømmer, han får. Han laver møbler ud af. Han har. Der er noget her. Bambushus, hvor de sidder og slapper af. Men det er dejligt herude i floden. Meget lavvand i dag. I huset der ved siden af, der kan man købe mad. Der er nogen, der sælger brænde, der står til tørre her. Ja, det er i drivtømmer, der ligger hernede, så ligger der lidt bambus også, kan jeg se. Der er lidt bambus herude. Men nogle gange, når det er højvandet, så kan man slet ikke se jorden hernede, så står det oppe i kanten hernede. Der ligger en båd dernede, der ikke rigtig bliver brugt mere. Der er vi kirken. En gammel kirke, som lige er blevet renoveret af Lillys forældres og hans familie. Og der er der så deres gamle hus. Jeg ser altså ikke, jeg falder. Det er deres gamle hus, som de skal til at renovere, de har lavet cement mur rundt om huset. Og se muren der, så på et eller andet tidspunkt, så skal det huset brækkes ned. Så skal jeg lave cementhus i stedet for. Der står noget af det, han har lavet, jeg tror, det er solgt. Men ellers er det her, han står og laver lidt i træ. Det er jo det, drikker cola. Det kommer lige ud fra svømmeren af. Det er lidt næse. Vi lige prøve at gå ind i kigge. Sådan ser det så ud ind i et rigtigt filippinsk hus ude på landet. Her er der et værelse inde bagved. Der har de brækket væggen ned, fordi de skal til at lave om. Men ellers er der et værelse derinde bagved, hvor der var et forhæng til døren. Og her er forældrenes værelse. Og herinde, når vi gik ind, der er også en dør herind til et værelse, som før var butik. Og når butikken var åbnet, så var det lågen her foran, man kunne åbne. Men sådan ser et primitivt hus ud herude på landet. Der er køkkenet. Hello. Hello. Hvor der bliver lavet mad? Står der lige. En vaskemaskine midt i det hele. Her bliver der lavet mad på gas, og her bliver der lavet mad på åben ild. Og røgen kan gå ud der. Det her, det er det helt gamle køkken. Det er så ved at blive revet ned, som sagt. Herude, der har de bygget
et lille midlertidigt sted, hvor de kan sove, imens huset skal brækkes ned. Og det herinde, det er så toiletbygningen, hvor jeg ikke har lyst til at gå ind i. Men ellers er det her, hvor der er en lille seng, og så er der et værelse dernede. Og det her, det skal så altså bruges ind til det nye, det bliver bygget. Her har de fået en vandtank op, så har de lavet deres egen brønd. Jeg ved knap nok, hvor den er henne, brønden, men der har de der. Normalt har de ikke rindende vand herude, men så har de lavet deres egen brønd, hvor vandet bliver fyldt op i tanken. Så der altid er vand til dem. Ellers foran skulle de hen til et sted herude på den anden vej herude på farmen, hvor man skulle hente vand i dunke og så bringe det til huset. Her bliver der vasket tøj. Det bliver godt, det bliver renoveret, det trænger, som man kan se. Man kan se det helt gamle. Det er ikke det hele, der er lige tæt her. Men sådan ser huset ud. Jeg tror, at forældrene de er kommet, så jeg vil gå ud og hilse på. Hey, Amelia. Hello. Hey, Amelia. Det er Joss, hendes lille spor. Sådan ser det ud. Jeg vil lige ind og nyde et glas cola og slappe lidt af. Se snart igen. Hallo.